Hallo. Velkommen tilbage til Kupidysk. Kupidysk. Kenny er der bare armerdreng med hættisen oppe. Hatten. Det er stadig pissekoldt. I skal bare være glade for, at I ser mig på video her i vintermånederne. Kenny er ikke et vintermenneske. Hans niveau er gået fra 50%. Ja. Så I skal ikke roast ham. I skal bare være glade for, at han er med ude. Vi skal bare hygge os i dag. Ja. Vi gad sgu ikke det helt store. Så vi tager en dobbeltrunde fra gul. Så vi kan lave nogle lækre kaster og få en god score. Og så sidder vi også bare hyggeligt her i snevejret. Det er lige et par grader varmere i dag, trods alt. Prøv nogle sjove linjer. Men det er stadig koldt. Skal vi ikke bare give en gas? Ja, lad os give en gas. God vind, bro. I det mindste havde jeg min taske med op i dag, så... Det havde jeg ikke. Den er ikke stiv. Har du ikke haft den med op? Nej, den er ikke i bilen. Rookie mistake. Og by the way, hvem end der var op i Kokkedal i går og gå åen igennem og har fundet 26 disk, tror jeg, der var en, der sagde. Props, mand. Godt arbejde. Du håber bare, det nuke ligger i. Jeg håber det så meget. Nå, fuck det. Vi kaster. Ja, det er kort, den der. Men den ligger lige midt i det hele. Timelapse. I får lov at se, hvordan timelapsen flyver lidt i dag. Der skal nok komme en separat timelapse-video ud. Hvis bare man var 20 år igen og ikke tænkte på, at det var koldt. Siger du, jeg er 20? Tak, bro. Du er der i 20'erne. Nå, det er rigtigt. Det er rigtigt. Nej! Det er pot. Det er pot. Lidt kolde fingre. Lidt kold disk. What? Den er så straight. Altid dejligt at starte dagen med en birdie. Roach, baby. Lidt straight. Circle one. Det er fint. What? Godt kick. Cirkelig. Ja, fem kort. God start, bro. Glad for, at vi spiller dobbelt lige nu. Selv tak. Har vi brugt nogen i en kast endnu? Nej. Så jeg er bare med. Det stemmer godt overens med introen. Det er så fint. Hold flip. Ej. Nej. Den blev lige præcis for meget noset, så den gad ikke turn til sidst. Vi siger ikke nej, fordi den ligger dårligt, det er et pot, men vi siger nej, fordi vi gerne snart vil have vores første ace på den YouTube-kanal her. Og det er irriterende, fordi den plejer at bare holde turnet præcis, over, det var men drift. Den var lige noset. Altså nu har vi haft YouTube i et år og 2-3 måneder, og vi har ikke fået et ace på kanalen endnu. Vi har kun fået dem på Instagram og sådan noget. På Insta. Nå. Nej, den fik for meget hejser. Kig i! Ui. 3 træer, og så ligger den i cirklen. Det er nice. Så har jeg også mig med Bernhard. Dit drive var faktisk et bedre drive end mit. Mit resultat var bare bedre. Ja, min ligger også lige der, så det er fint. Ja. Når tipadden er sådan der, så gider jeg ikke kaste distance drive. Ej, den er meget glat. Så det bliver bare sådan der, Bernhard. Så må du være ung og frejlig og lave noget vildt. Nukes, baby. Yep, vi tager den. Meget fint. Stille og roligt placement shot. Det var meget fedt at kaste en glitch i. Fedt. Okay, det er stadig en glitch. Ja, det er stadig en glitch. Bankzone. Nå, bankzone. Ja, det potsætter jeg hver dag. Jeg vil godt lige have haft den på hejser ud af hånden, den blev flad, men vi er stadig i cirklen, så det er okay. Kom, Kenny, du må gerne sætte den. Tak. I got your back, hvis du misser. Kom også, Finn. Det er min egen skyld. Det er min egen skyld. Godt pot, man.
400 efter 4. Det er glat, hva'? Swing, baby. Ja, yeah, det er pot. We potting. Cut roll lidt med kurven. Ja, det er super. Fik en lille slide. Lige sådan 9-10 meter. Tager vi dit cash igen? Det tror jeg. Jeg tror, du var 15. Men altså, vi ser på det. Til Kennys forsvar, så var han ikke 15 kort. Han er lige på kanten af cirklen. Men vi tager stadig min. Buckets! 5 for 5. Ja. We just built different. Tættere på, når jeg starter. Jeg gider ikke det her vejr. Det bliver forover på et tidspunkt, Kenny. Det er okay. Jamen, jeg kan bare ikke. T-pads, man ikke kan stå fast på. Der er jeg ikke fan. Flex, flex, flex. Shit. Hello. Et skib, mand. Kæmpe skib. Bang zone. Det var lille bitte smule weak sauce. Men altså, det er på kanten af cirklen. 9 meter måske. Også en lille smule weak sauce. Vi er ikke så stærke der i den forhånd der, kan I? Jamen, altså, hvis man prøver at tage bare lidt, så får jeg et ryk i ryggen, og så spiller jeg ikke i 3 uger, så det kommer ikke til at ske. Du er også gammel. Jeg har også brækket min ryg, så det er måske noget der gør. Excuses, excuses. Første gang i dag, vi har taget mit kast. Let's go, skal du kalenderen. Du er varm på den potter i dag, Kenny. Hold nu kæft, din idiot, mand. Hvor? Nej, men helt ærligt, ikke? Nej, sorry. Se det nyeste afsnit af Tour Life, og så hør, hvad Jerm og Julie taler om. Nogle gange kan det faktisk bedre betale sig at tale positivt til hinanden, i stedet for sarkastisk. Jeg sagde, det var positivt. Jeg sagde, det var varmt på potteren i dag. Hold kæft, du mener det sarkastisk, mand. Jeg er aldrig sarkastisk. Godt pot, Bern. Ham and X, mid drive, din approach, mid pot. What's not to like? Kenny, jeg prøver at lade være med at roaster overhovedet. Jamen, se det der afsnit af Tour Life. Det giver god mening. Resten af runden. Jeg mener, det er 36 minutter inden. Ikke at jeg kan huske det, fordi jeg tænkte på, at jeg skulle sige det til Bernhard. Jeg troede, det var vores ting at roaste hinanden. Det er det også, men... Vi skal ikke roaste hinanden, så skal vi roaste dem, vi spiller dobbelt mod. Men vi spiller ikke mod nogen. Det er bare os lige nu. Jamen, så lad være, lad os så kast 9 for Søren da. Altid. Alt fucking tid. Hvorfor er jeg så dårlig? Kom igen, bro. Ah, den er lav. Øv. Ej, det er over mig rigtig meget. Det holder så nemt. Langt på det. Stay up. Online. Online, det er okay. Jumper du? Ja, min jumper har været varm. Det kan Marle skrive under på. Ja. Yeah. Ja. Yeah. 7 for 7. Yeah, boy, det er ret godt i det her vejr. Og vi har brugt 2 pot til mine. Og et af dine approaches. Det kan nå at ændre sig. Flip lidt. Næh. 1% mere flip, så den der langt dernede af. Nej, jeg er lige inde bag træet. Lort træ. Vi har 30 meter til kurven, Max. Træet lige der, så i vejen. Nå. Men det kan de godt se. Nå, man kan godt gætte sig til det sidste af flightet, tror du ikke? Ja. Godt kast. Tak, det var ret nice. Det kunne bare være dejligt også snart at få airbounce throw-in med. Så prøv. Altså, jeg synes, du skal gøre det, du føler for. Mæh. Ikke dumt. Ikke dumt. Godt rull. Nice. Så kan jeg også runde. Parkeret.
So close. Det, hvis so modvinden close. Ikke flipper den, eller hvis jeg kaster den lidt bedre, så er den i. Pis. Kenny, du er også vandre på og taske på. Jeg skal nok tage mig seriøst nu. Jeg skal nok tage det seriøst. Du må ikke mobbe ham. Kom nu, Fade. Kæmpe skib. Næh. Det skal lige akkurat højere om det der midtertræ. Sådan perfekt. Jeg sagde højere om. Højere om. Verdammt. Okay, fint nok. Du fik lov at sætte det. vi er kun 9 under på frontline. Hold 10. Backline snack time. Det kan ikke blive meget mere snacks end frontline, kan det det? Jo, med et ace senere. Altså, du er en snack, Kenny. Præcis. Ej, hvad er det der? Ah, skud til disken port. Disken port. Hvor har du fået den disk fra, Kenny? Disken port. Let's go. Altså, det er perfekt reklame, det der. Den flyver, som den skal. Nice, Kenny. Det er da fin kast. Jeg prøver den her nye Onyx, så. Hvor du fået den her? Skud til KJ. Okay. Danmarks historisk bedste discgolfer. Ah, vi tager din, Kenny. Det var ikke var købt hos Discount, det der. Ja, men der er sgu ikke nogen undskyldninger. Jeg ved godt, hvor stabil den er. Jeg har kastet den, så det var et dårligt kast. Pæs. Ja. Det er lidt mere birdie-stedet end eagle-stedet, det her. Men birdie er også fint. Vi hygger bare. Kæmpe skib. Det er okay. Det er muligt. Det er muligt. Okay. Guldisk. Kæmpe skib. Ikke så stort skib, den vil lige være gå lang, jo. Jeg ved ikke. Vi må se på det. Jeg tror, det er en forhånd. Jeg kan lide det. Mæh. Tap and bird. Jo. Nej. Jeg kan godt lide det der med, når du bare parkerer den, så jeg ikke skal være bange for at gå langt. Det er sgu sødt af dig, Kenny. Birdie, Kenny. Sweet. Fuck, den er straight. Glitch, baby. Jeg har aldrig prøvet at kaste undertaker på det her hul før, tror jeg. Oh no, denied. 5% inside. Jeg kan godt lide det der sådan lidt flip-up-linjen. Jeg prøver at se cicadaen. Ja. Jeg tænker det samme. Nice, Kenny. Klart i hvert fald. Det er altså ikke for sjovt, når jeg siger, at du vil være varm, Kenny. Kom nu lidt. Kommer på back nine. Kom nu lidt. Vi tager dit drive på 10'eren. Nice. Vi tager dit upshot på 10'eren. Nice. Vi tager dit drive på 11'eren. Nice. Vi tager dit drive på 9'eren. Altså. Ja, det er rigtigt. Nu kører det. Nu ruller dominoeffekten. Det er timelapse-hullet, det her, Kenny. Altså, jeg har ikke set nogen andre, der har fået ace med timelapse i Danmark endnu. Joseph fra Another Round, han har fået, men han acer også med alt, ja. Nå, timelapse-hul. Jeg ved ikke, om det er godt. Jeg tror, det er godt. Inside, gå igennem. Nej! Åh! Hvorfor er jeg dårlig? Okay, det gør jeg lige bedre. Ja. Det var vi meget gode til. Er det nu den 18 under den der? Der døde den sgu. Med mindre vi kan kaste den i. Nej. Nej, så kan jeg også runde den. Ja. I det mindste fik min højde. Ærgerlig far. Cicada. Tøn nu lidt. Ej, hvad skal den derover for? Kast nu i midten af gabbet. I got you, bro. Jeg hader at være så dårlig, bro. Men du er god, bro. Nej. No.
ej, det er lidt op ad bak. Også fordi jeg havde envisionet, at den rammer metaller og alt muligt, og så... Kom ud. Fuck. Man kan altså også godt se, at din lige er 5 gram lettere. Slap den også bare den vej på Annie. Så det er okay, lidt lige meget, okay. Om det er 5 gram. Weak sauce. Tag en par. Glitch pot. Jeg troede faktisk, at raketen får lige... Det er fint. Jeg kommer i hvert fald til at rulle. Jeg føler bare, at jeg har den bedste mulighed med den her. Okay. Nice. Det er okay deropad. Kom igen, bro. Ja. Den er under kurven. Du droppede den, eller var ja, det bare der? Ja, men det var også lidt lav, men den fik også sådan lidt, okay. Da den kom ud på den anden side af bakken. Mere hejser. Jeg kan bedre lige højden på den der. Ja, jeg ville godt have haft den ud på mere hejser. Ja. Fin birdie. Godt put. Et ace nu ville være rigtig godt for os. Ja, og så Eagle 16. Ja. Så får vi 18 under. Det lyder ret umuligt. Så får umuligt, vi 19 under, fordi så får vi ace på 18 også. Okay. Altså, jeg hader det ikke, det der. Ikke acet. Nej. Hvorfor er en set Captain's Raptor så straight? Det er ikke fordi, den er beat end eller noget. Gæt, hvor du kan købe den. Discoport. Spændende. Første kast med den? Ja. Jeg er lidt spændt på at se, hvordan den flyver. Jeg føler faktisk, det er lidt sundt, jeg ikke turde give den mere, fordi der er glat. Fordi... Jeg kan godt lide flyte på den. Det er bare et rigtig blødt kast. Det er rigtig weak sauce. Altså, jeg vil faktisk sige, Bern, jeg synes, det er lidt sundt, at det første kast med Vanguarden her, det ikke var særlig godt. Vi kan have potentiale. Det er sådan flot. Vigtigt. Ja, den var lidt weak side. Wow. Altså, er de lidt dumme. Jeg glæder mig til at prøve den her noget mere af, hvor T-padsene er lidt bedre at stå på. Kast den lige igen, Kenny. Ja, prøv den lige en forhånd. Nej, den skulle bare gå igennem alt den der. Og kan tage på at være sneaky linje. Den var meget høj. Det var ikke den linje, man ville have, men... jeg kan ikke se den mere. Vi ser på børn. Er den god børn? 12-15 meter måske. Det er lidt svært at se, den kommer lidt for meget til højre. Okay, okay. Måske en eagle putt. Næh. Jeg kunne lide det. Jeg kunne lide det. Ja. Den vind der, jeg har ventet på den døde, og det gad den bare ikke. Den får det der af vinden. Vanguard. 3x3, eller bedst ud, 3 gange lykkens gang, hvad ja. Er det, man siger? Noget af den dur. Den skal bare ned, altså den har lidt meget fade måske. Nej, det er fint. Det er fint. Nice, lige med den, Kenny. Må godt være lidt længere. Men... Jeg kan lide det. Der er også det. Det er fint. Jeg kaster bare lige min Prism Proton Plastic Pyro. Motor. Lidt mere venstre, kom nu. Jo, den dumpede bare. Det var også okay. Et meget nose kast. Det er fint. Ja, ja. Skud til Christian. Han har givet mig den her. Den er lidt lang, men god. Den flyver sweet. Okay. Flot flight. Jeg prøver noget, jeg normalt ikke vil gøre. Oh. Midnight Prowl? Ja. Mæh. Hammond X, Kenny. Mæh. Buckets.
Lock it. Tag for runden, bro. Oh. Tag for runden. Jeg synes, det var hyggeligt. Jeg håber også, I synes, det var hyggeligt. Det er lidt mere bare en hyggerunde i dag. Sådan en runde, hvor vi ikke rigtig skulle andet end bare spille lidt discgolf. Og det var endnu med at blive et ret respektabelt resultat. Det var lige spændende på et tidspunkt. Ja, fik vi lidt for mange før. Ja. To. To. Åh, godt nok mange. Okay, den er for lav til at gå i, men den er parkeret. Ah, 10 meter fra. Slider den ikke? Nej. Nå, jeg vendte mig om at kigge ud fra den slider. Ja, så kender vi ham igen. Det er, ligesom det, er det samme træ, jeg lagt ham til at vente. Ashram, bare lige for sjov. Ej, det skulle være den flippy. Det kan jeg godt lide, det der. Nej! Den der kan jeg godt lide, faktisk. Nej. Kom ud. Den kommer ikke ud af den. Lad os se, om vi kan redde en birdie et eller andet sted fra. Ja. Bucket. Bucket. Tak for runden. Tak for i dag, formand. Tak fordi I gider til med som altid. Det var alt, hvad vi havde. Vi ses på søndag til anden adventsvideo. Der er din tur. Se, hvad vi finder på. Det bliver spændende. Så hvis I gerne vil se dem, når de kommer ud, så husk lige at trykke subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Og god jul. Husk at øve i at potte. Det er ikke god jul endnu, børn. Jo, det er jul. Det er december.